please kom. Hvad er der? Mor, Hvad så? Hvad er der sket? jeg hjælper nogle jøder til Sverige, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Kom, vi får det her vasket op. Kom. Marie. Jeg har hørt nogle rygter på Rådhuspladsen, at du har været involveret i noget med jøderne og få dem taget til Sverige. Er det rigtigt? Nej. Fortæl mig så på. Har du været involveret overhovedet? Nej. Hvor Inger? Jeg skal tale med Inger. Det ved jeg ikke i stuen. Inger! Ja. Inger? Er Marie sådan involveret med noget med jøderne at gøre til at få dem til Sverige? Fordi jeg har hørt rygter over det hele på Rådhuspladsen. Jeg har brug for at vide det. Har du talt med hende? Ja, hun siger nej, men jeg tror, at jeg stoler ikke på hende. Er det sandt? Det er det. Okay. I bliver nødt til at flygte. De kommer efter jer. De kommer til at komme efter jer. Gå imod dem. Så I bliver nødt til at flygte. til at pakke. I bliver nødt til at flygte nu. Okay. Maria. I bliver nødt til at flygte nu. I bliver nødt til at flygte, før tyskerne kommer og dræber jer begge to. I bliver nødt til at pakke nu og flygte til et andet land. I kan ikke være her der. Oh my god, okay. Marie, er du pakket? Ja. Okay, godt. Så lige det sidste her. Okay. Vi bliver nødt til at tage stedet. Er der en lille ting? Ja, det tror jeg. Okay, godt. Tak dig. Men hvorfor hjælper du os? Fordi jeg kan ikke se at dø. I har været igennem mig sådan igennem alt. Men I skal lykkes. Tak. Vi ses. Let's go.